her kommer en lille kort introduktion til nogle simple cuts i Ultimate. Og i Ultimate der er der mange forskellige slags cuts. Og i bund og grund går det ud på, at det er et hurtigt retningsskift. Altså hvis du er i høj fart, så stopper man hurtigt op og løber den modsatte vej. Og grunden til at man gør det, det er, i Ultimate der har man jo en opdækker, og målet er at blive spilbar, altså komme væk med den her opdækker. Og ja, der findes mange forskellige slags cuts.